Hej, mit navn er Anne Skar Nielsen. Jeg er fremtidsforsker i Future Navigator, og jeg har været så heldig at få lov til at være gæsteunderviser på Soul Leader-forløbet. Og det synes jeg var en meget stor fornøjelse, fordi jeg synes, at det er et vigtigt emne, at man diskuterer, hvordan man får sjælen med i sit lederskab, og at man får mange flere dimensioner ind i den måde, man træffer beslutninger på. Mit oplæg gik meget på MBA'ens afløser af MBS'en, hvor MBA'en det var den uddannelse, der passede godt til industrisamfundet, hvor målet det var mere, det var vækst, det var penge, det var profit, fordi det faktisk gav en velstandsforbedring. Men i og med, at vi kan se, at i den vestlige verden, måske endda over hele verden, at hvis bare vi forfølger mere på den der flade, indimensionelle måde, så får vi faktisk noget værre ud af det. Altså, at vi er jo den generation, der kan se det hele komme. Vi kan se overvækstkriser, ressourcekriser, finanskriser, miljøkriser, alderdomskriser, arbejdskriser. Og hvis vi ikke gør noget ved det, så kommer vi sgu til at gå over i verdenshistorien som den mest pinlige generation, der nogensinde har levet. Fordi vi kunne se det hele komme, men vi gjorde ikke noget ved det. Og hele det her paradigmeskifte, vi står i øjeblikket, den handler om at gå fra mere til bedre. Den handler om at gå fra MBA til MBS. Og MBS, det står for Mind, Body and Soul. Og det vil sige, at når man træffer beslutninger som leder i fremtiden, så skal man give sig selv tid og rum nok til at træffe meget mere oplyste, flerdimensionelle beslutninger, hvor det føles godt herom, ikke? I mind, i bevidsthed, hvor kroppen er med ombord, fordi den har trods alt noget opsparet tavs viden. Hvis man har en mavefornemmelse for, at noget er rigtigt eller forkert, så kan det jo faktisk i dag naturvidenskabeligt dokumenteres, at det faktisk er vigtigt, at man lytter til det. Og så skal man have sjælen med ombord. Vi kender jo rigtig mange mennesker alle sammen, som siger den sætning, jeg har ikke sjælen med i det. Jeg tror, det er 44% af den voksne befolkning, der siger, at hvis der var noget, der gav mere mening et andet sted, så ville de meget hellere sidde og arbejde med det. Så de sidder og udholder deres arbejde og sidder og venter på, at der kommer et alternativ, og så er de smuttet. Så MBS'en er en meget mere holistisk ledelsestilgang til, hvordan man træffer beslutninger som menneske. Det er ikke noget kursus, altså det bliver ikke sådan en ny indtægtskilde, hvor man så kan lave den skole, hvor man bliver undervist i en MBS. Jeg tror, MBS'en det er noget, man har, når man bliver født, og så kan vi glemme, at vi har den. Jeg får som regel altid twistet noget af det ind, når jeg holder foredrag, og når jeg laver kurser i fremtidsforskning, og jeg kan se, at de ledere, jeg taler med, de sidder sådan og nikker. Altså, hvis man spørger ledere i dag om, hvad de tror, fremtiden bringer, så er der meget stor forskel på, om de siger det, de synes, de skal sige, og de taler med hjernen, eller man beder dem om at flytte agendaen et andet sted hen i kroppen, og så tale fra hjertet, og tale for det, de virkelig tror på. Så sådan noget spiritualitet og åndelighed, og det der med at have sjælen med i det, det er sgu ikke for hippier længere. Det er i gang med at blive noget meget mere pragmatisk, og noget, som er en nødvendighed, fordi at man kan bare ikke træffe de der endimensionelle beslutninger længere. Vi har et ansvar for den klode og de mennesker, som vi skal tage os af. Så for mig behøver det ikke at være sådan noget hippie, new age spiritualitet. Det behøver heller ikke at handle om tro. Altså jeg er selv naturvidenskabeligt uddannet, og er meget egentlig sådan skeptisk af natur. Og jeg synes, det er dejligt, at den nye bølge, der kommer, af den mere sådan, kan man sige, sådan pragmatisk spirituelle litteratur og forskning, den siger, at det er jo et spørgsmål. Er det jo så hunden? Bare rolig. Det er den meget farlige vagthund, som kæler folk ihjel. Men at den litteratur, der kommer, siger også, at man skal tro. Altså, at man skal tro, men man skal også vide. På samme måde, som hvis man bliver smidt ud i vandet, og folk siger til dig, du kan godt svømme, du skal bare tro på det. Men det er også meget rart, at man får trænet og øvet, og at man ved, at man kan. Så hey, Thor, kom her. Kom her. Kom her. Hey. Ja, du er farlig vagthund. Det er du. Du er en farlig vagthund. Ja. Det er jo en del af min egen ledelsestræning, det er at have den her hund. Det er det sådan, jeg tænker. Hvis ikke jeg kan få hunden til at gøre, hvad jeg siger, så kan jeg sgu heller ikke få andre til at gøre, hvad jeg siger, vel? Kan du lige sætte dig? Ja, det er godt. Ja, det er godt. Mor laver lige fjernsyn. Så, vi beklager teknisk uheld. Ja, jeg vil gerne være med. Jeg vil gerne være med. Se. Det her det er faktisk en af mine medarbejdere, som jeg træner MBS med. Fordi jeg kan tydeligt mærke, at når jeg er i balance, og jeg ved, hvad jeg vil, så gør han lige præcis det, som jeg gerne vil have. Og hvis ikke jeg er, så er han bare all over the place. Nu sidder du fint, ikke også? Ja? Ned, Thor. Ja. Ja, det var godt. Det var godt. Så det er rigtig godt at få det trænet. Og det var dejligt at være med på det her soul-ledelsesarrangement, fordi at der kunne man få lov til ligesom at tage hele pakken op. Og jeg synes, at det er meget modigt, at man som moderne leder tager med på den type af arrangement. Og synes, at det er vigtigt. Det synes du også, ikke også? Ja, de gør det. Ja, de gør det. Mega irriterende hund. Godt, men tusind tak, fordi at jeg vil være med, og håber at se jer alle sammen. Måske endda på et arrangement på Soul Leader Academy. Hej.